sind in einem Video her. Er ist freilässig, wenn er die Liebe freilässig. Må vi se, hvor meget slik du har dernede i? Ja. Hold da op, det ser lækkert ud. Ja. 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 Det er lige før far, han står og savler. Kan I se, hvor meget slik jeg har? Nej, det er mig. Øj, det ser godt nok også godt ud, det der. Se her. Ja, det er men vi fredagslæg. Og vi har taget jellybean. Kan I se, hvordan det ser ud? Sådan har sat jellybeans ud. Ja, nogen af dem. Nogen af dem ser jo fandme. Jeg laver fredagsmenuen. Det er med disse og pølse. Og der skal være kartofler og brun sovs til, og det bliver bare mega godt, ikke? Ja. Vi elsker kartofler og brun sovs. Og slik og chips. Yes. Ved hvad, vi har faktisk. Har I lyst til at stille os nogle spørgsmål? Så stil endelig nogle spørgsmål. Fordi vi vil meget gerne svare på dem, ikke også? Ja. Der er vi fredagslæg. Min brød. Min brød. Ej, den har mig hård. Er det cola? Nej. Cola, hvis der er ikke. Det er så det færdige resultat af fars trabasser, kartofler med brun sovs og medister. Husk at subscribe og like og skriv ned i kommentarerne.